Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag så har jeg en ny byggevideo til jer. Og i dag så er det lidt anderledes, for jeg har altså fået et webcam. Og det her webcam, det er et Logitech, men der er i hvert fald 1080p, altså pixels. Så det er meget god kvalitet. Og jeg er selvfølgelig stadig forkølet, hvilket jeg selvfølgelig undskyld over. I dag så bygger vi altså det her moderne hus. Og det er sådan et hus til to simmere. Der er plads til, to børn eller to teenager, I bestemmer selv. Og så er der også plads til en forældre og en mor eller sådan noget, jeg ved det ikke. Der er i hvert fald plads til en masse simmere i sådan et småt hus. Og det her hus, det har altså to etager. Den første etage, det er sådan med, køkkenet og spisestuen. Og så også værelset til børnene, og så et toilet. Og anden etage, det er så stuen og værelset. Jeg har så sat stuen og værelset sammen, så det var, at vi kunne få et hul i loftet. Det kommer til at give rigtig god mening. Og jeg vil også lige undskylde for, hvis kvaliteten er sådan, at der ikke er så meget lys. Jeg kan faktisk lige sætte lidt mere lys. Sådan der. Det er meget bedre, tror jeg. Så har jeg selvfølgelig sat lidt mere lys, og det er fordi, at jeg har sådan et ekstra lys. For det, hvis jeg filmer, når det er mørkt, så er det, at der kommer bedre lys. Og så har jeg også nogle gardiner, jeg kan slå sådan her. Det tror jeg ikke lige, jeg gør, fordi ellers så kommer der sol ind, og det er bare irriterende. Og lige nu så snakker jeg med folk inden under min Discord-server. Og hvis du rigtig gerne vil, så må du meget gerne join min Discord-server. Der er et link nede i beskrivelsesboksen. Og så når du joiner, så er det egentlig bare, at du skal lave en bruger. Og det er meget let. Det tager 2-3 minutter måske. Jeg ved det ikke. Nok nærmere faktisk måske 1 minut, hvis du er hurtig. Men jeg snakker med folk, og vi spiller Roblox. Og vi snakker inden under Roblox stemmekanal. Og det er egentlig bare meget sjovt. Og så skulle jeg egentlig bare lave den her voiceover, og så tænkte jeg, hvorfor ikke bare lige mute, mens jeg laver den. Så, yes. Jeg ved ikke lige, hvad der ellers er. Altså, jeg har overvejet lidt. Mig og Christina, altså Christina Sims, vi har snakket om at lave en collab igen. Og vi ved det faktisk, vi ved ikke lige, hvordan det skal ske. Fordi jeg har tænkt på, at vi skulle lave en collab med et webcam. Hvor det er, hun har et webcam, og jeg har et webcam, så I kan se os, og så skal vi bygge Sims eller sådan noget, jeg ved ikke. Men hun har desværre så ikke et webcam, og hun har ikke lige tid til at købe et, nu kan man sige, fordi hun vil hellere have en mikrofon først, og hun vil også hellere have noget andet først. Så hun siger, hun vil vente med det til cirka næste måned eller sådan noget. Så det er bare fedt, det er super. Så må vi vente med det til næste måned. Så nu ved I lidt, hvad vi gør. Men vi laver ikke den collab på den måde, vi laver det på en helt anderledes måde. Og så min mikrofon, den står også meget dumt, fordi at min popfilter og det her stativ, det er lidt irriterende. Og når det er, jeg skal have en ny mikrofon, jeg skal faktisk have en, som noget Simsy har. For hvis I ser hendes videoer, så er det, I godt kan se, at hun har sådan en mikrofon fra Røde, og hun behøver ikke et popfilter. Og så tænker jeg, at jeg heller ikke behøver et popfilter, fordi jeg tror heller ikke, der kan være et popfilter på den mikrofon. Men det er sådan en mikrofon, jeg gerne vil have. Og den koster 1.000 danske kroner, eller sådan noget. Måske lidt mere. Så det er sådan lidt, det er lidt dyrt, men igen, jeg vil gerne have en god kvalitets mikrofon. Så jeg tror, det er den, jeg køber. Og hvis I har andre mikrofoner, I har set, eller andre mikrofoner, som andre YouTubere især har, som jeg meget gerne skriver ned i kommentarfeltet, fordi så vil jeg rigtig gerne tage et kig, fordi jeg leder efter mikrofoner nu. Og jeg overvejer at købe en mikrofon i næste måned. Vi må se, hvad der sker. Eller i starten af næste måned. Og det må vi selvfølgelig se på. Ellers tror jeg ikke, der er andet at sige. Det her hus er selvfølgelig inde på galleriet. I kan godt se, hvad jeg mener med et hul i loftet. Det er det der hul, jeg lavede lige der. Men ellers så kan I finde det her hus inde på galleriet. Det hedder selvfølgelig Modern House, faktisk. Og I kan finde det under mit galleri, som er HiSimming, eller ind på mit hashtag, som også er HiSimming. Og hvis du rigtig gerne vil, så må du altså gerne sende en simmer ind, eller noget andet ind til HiSimming hashtagget, fordi jeg kigger altid på det. Ellers tror jeg ikke, der er andet at sige, end jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis du godt kunne lide den, må du altid gerne give den et like. Husk selvfølgelig at abonnere på min kanal, hvis det er du ny, og husk selvfølgelig mig på de sociale medier. Jeg hedder HiSimmingYT på Snapchat, og HiSimmingYT på Instagram.
Og så må du også meget gerne join min Discord server, som jeg har sagt. Og så må du også gerne trykke på abonner-knappen, efter du har trykket. Nej, du må gerne trykke på klokken, efter du har trykket på abonner-knappen. Og så tror jeg ikke, der er andet at sige, og jeg håber, I får en mega god dag. Og så må jeg også gerne skrive, hvad I synes, til jeg har fået webcam på mine videoer. Jeg synes, det er lidt vildt, og jeg synes, det er på tide. Og der kommer kun til at være webcam i sådan nogle speedbuilds og sådan noget. Speedbuilds og collabs og sådan noget. Challenges, I don't know. Og jeg kan mærke, at jeg skal til at pusse min næse. Men i hvert fald, jeg synes egentlig bare, at det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og så ses vi også bare i min næste video. Ha' det godt. Hej hej.
Thank you.